Der var engang en prinsesse, der var smukkere end de fineste små blindede jordbær, og alle kongerigets prinser kom fra nær og fjern for at se kong Gunners mirakuløse afkom. Men en skæbnesvanger dag dukkede den grusomme troldmand Fritzl op. For de gamle sange fortæller om en drik, hvor i prinsesseblod anvendes til at få et evigt liv. I den blå profets fortællinger fremtager en ædel ridder ved navn Ronny, der skal befri kongens datter. Men dette starter et sted, hvor til Fritzls ondskab endnu ikke har bredt sig. Verdens største løgne, mand. Det brænder så dejligt i halsen. Skal vi have en sluk, Sønneke? Bund! De der fucking bøsserøve, de skal bare ikke have lov til at komme ned. Damer nu køb! Damer nu dig! Hold kæft! Kongens navn! I fordrukne gøjler! Vi søger en mand. Men ikke en hvilken som helst mand. Vi søger Ronny. Jeg har ikke gjort noget. Er du sikker på det er ham? 99%. Ronny! Deres majestæt, lad mig gå. Jeg har ikke gjort noget. Du er den, profetien har spået, skal redde min datter fra den grusomme troldmand, Fritzl. Er du sikker på, at det er mig og ingen anden, Ronny? Der er ikke andre ved navn Ronny i dette kongerige. Redder du min datter, Isabella, lover jeg dig, at du får prinsessen og det halve kongerige til gengæld. Jeg tror sgu ikke lige, det er mig. Det var ikke et tilbud, knægt. Nægter du, mister du knuppen. Okay, altså, jeg skal nok, så. Nå, prinsesse. Se, hvis ikke den prins kommer og redder dig alligevel. Jeg ved, han kommer. Og når han gør, så er det færdigt. Intet levende væsen i dette kongerige kan overgå mine kræfter. Og hvis en prins nogensinde kommer, så må han hellere skynde sig. For tiden er snart inde. Hey Marker, er du nået fødselsdagen?
Slås med en på din egen størrelse. Hvad er du egentlig for en? Jeg er en alf. En alf? Sådan en giftig jeg kunne altid til tjeneste. Okay, awesome. Hvad bringer dig på disse kanter, min gode ven? Jeg er sendt ud af kongen for at redde prinsessen fra den onde troldmand Fritzl. Ja, jeg er altså den ridder, som profetien spørger om. Ja, det kan man godt sige. Kom, jeg kan vise dig vej. Nej, det behøves ikke. Kom nu. I skal ikke må vi! Er du nu sikker på, at det er den rigtige, vi sendte ud på missionen? Jeg har sagt, at jeg er 99% sikker, deres majestæt. Burde det være helt sikker? Man skal aldrig være 100% sikker, det er en af mine forholdsregler. Det kunne ske, at jeg havde taget fejl. Du er håbløs! Du er klar over, hvis han fejler, så hugger hovedet af dig. Jeg kan mærke, at han er på vej til Fritzls slot. Jeg kan mærke det. Hvordan kan du mærke det? Den slags sjæle sandssyge trold, man har, det sidder i skægget. Har du hørt om elverpigerne? Elverpiger. De kommer her i skoven og danser til man dør udmattelse. Danser til man dør udmattelse. Come on! De fører rejser til elverkongen eller drukner i mosen. Prøv at høre, jeg gider ikke alt dit ævl. Du skal bare føre mig til Fritzl, så jeg kan dræbe ham og få prinsessen og det halve kongerige. Og Friberg. Nej, Ronny, lad være! Aminas! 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 Nej! Nej! Elver. Aminas. Fritzl. Fritzl! Nu er tiden inde. Endelig kan jeg få mit evige liv. Og ingen i denne verden vil kunne besejre mig. Nej, Fritzl. Det er noget, du tror. Nå, så kom du.
men alt for sent. Hallo? Ronny! Ronny for helvede! Ronny! Zombiekriger! Tag ham ud. Surprise, motherfucker! Minas. Tænk ikke på mig. Jeg klarer mig. Jeg efterlader dig ikke. Ikke her! Du troede nok, du kunne opvinde mig, hva'? Isabella. Ronny. Og Minas! Og Minas. Ronny, hvor spørger dig, jeg slår fri i Elverskov. Hvordan? Nej, Ronny har brug for mig. Du er stadig barnstald.
Hey, der er mig, Bodil. Kom så, kommer der. Du kan godt. Ja, så hey, sted. Fucking meget. Du skal bare til, når du kører, mand. Jeg er klar for, mand. Stille. Kører. Okay. Tag noget at drikke, mutter. Godt, mig. Nej! Ja! Min arm. Sidra. Har man noget at drikke? Brændevin. Efter den vilde party tog parret tilbage til slottet, hvor kong Gunnar måtte bukke under for sit løfte om at give Ronny prinsessen og det halve kongerige. De fik 800 børn og levede lykkeligt til deres dages ende. Se, det var et rigtigt eventyr. Det kan ved nummer, men ikke ved navn. Er kun brug for sommer, når vi har kræfterne til at låse de 16 ton. Danser kort, og det er noget, drikker vi daglen en bort. Hvorfor lægge planer, og hvad ved jeg? Der er jo ingen, der regner med mig. Jeg blev født en dag, hvor solen var glemt. Under min kugelum, jeg var så glemt. Jeg kendte ingen nej, men jeg lærte at slås. Jeg gav mig kræfterne til at lade 16 tons. Danser kort. Når det er noget, drikker vi daglen en bort. Så hvorfor lægge planer, og hvad ved jeg? Der er jo ingen, der regner med mig. Giv dig solo!